Hej alle sammen, mit navn det er Sami, og i dag skal vi lige have tid til en lille prank for min dejlige skønne mor. Så derfor er vi hjemme hos dem i dag, og det bliver pissefedt. I kan lige se deres skønne have, mens hun er væk. Og så skal vi ned og vaske hendes bil, men det bliver noget lidt andet end bare at vaske hendes bil. Så se med. That's what I call a trouble counter. Take the plug, hold them up for ransom. That's what I call a trap anthem. This is the real trap anthem. Fuck a bad bitch in the phantom. Fuck a rich bitch in the bathroom. Men må vi have en overraskelse til dig? Hvad? Jeg har en overraskelse til dig. Til mig? Ja, kom. Ej, hvad nu? Du holder kameraet. Hvad nu? Du får lov til at filme. Har I en overraskelse til mig? Ja. Nu ødelægger jeg ikke din make-up, vel? Jo, det. Du gå forrest. Jeg har en lille overraskelse. Jeg håber ikke, du bliver sur, vel? Nej. Hvad? Nej. Så tager du stille og roligt. Kommer lige et dørtrin. Ja. Og kom lidt længere frem. Ja. Prøv at se din bil. Hvad I lavet med den? Hvad synes du om din bil? Jo. Hvad? Den er da rigtig fin. Jeg synes, den er smuk. Det er Jemmys værk. Det er sådan en to-do-list over alt, hvad du skal, eller hvad? Sådan er det. Jeg synes, det var flot. Nej. Du sagde, at vi skulle vaske den, ikke? Så Jo, nu er den både blevet vasket og... Ja, og det er en kunstnerbil. Ja, lige præcis. Hvad synes du om den? Fantastisk. Nå, men nu skal du pille det af igen. Ja, jeg synes, den var flot, ikke? Hvor har jeg fået fat i alle de posters hen? Den har været oppe at købe. Nej. Nu falder de alle sammen af. Ja, sådan er det. Tak for den her gang, og næste gang så kommer der en ny prank, hvor vi skal finde på noget helt andet med måske min mor, måske en anden, måske Josefine næste gang. Så husk at kigge med næste gang. Vi ses.